Sidst, der blev byttet lidt om i finalen på en anden og tredje plads. Første pladsen, de fik 15 point. Anden plads fik 29, og tredje plads fik 30 point. Tredje pladsen ligger over til Kim og Johanne. Tak for mig i dag. Og tak til alle dommerne, der har lukket.